iondannelser. Her har vi, der er 7 elektroner i den yderste skal. Man kunne tegne det på den her måde, elektronprægformen. Og her har vi vores natrium, som er i første gruppe. Vi venter det her, som hænger lidt sammen med Grønlands forsøget, hvis man skulle have lidt teori der. Så vi har vores natrium, vi har vores kloratom, og tegner elektronprægformer, så har jeg der en præg her, og der er 7 prikker der. Den vil gerne opfylde oktatreglen. I molekyler så deler de om elektronerne, men her er klor så har en højere elektronegativitet end natrium, så den stjæler elektronen fra den. Ja. Så får vi dannet en positiv ladet atom, som hedder en ion, og en negativ ladet. Ja. Og så sætter de sig sammen i en stor gitter. Ja. Vand var polær, havde en minus og en plus ende, så den kan hive i de her ioner og gøre noget. Og så er det lettere hvis de kan, hvis de nemt skilles ad. Hvis de ikke vil skilles ad, hvis kræfterne er så stærke, at de holder sammen, så er det tungere plødselig. Ja. Så det er sådan vores teori om ioner. Så i det her er det Grønlandspunkten, er det vigtigt, at I har styr på iondannelser og tunge og let og plødselig salte. Godt. Og en anden ting, hvis I snakker om, ligesom Vadim han spurgte til, hvorfor vand som det eneste har en lavere massefylde, når den er i fast form, det er på grund af de her hydrogenbindinger, som kan dannes imellem vand, som gør, at de har en større afstand. Så hvis vi har... Okay.